Ibsen ud af gribe den eller ud af bokse. Brøndby specialitet er til hurtigt afsted der. Der kommer Rasmus Hansen så op, og så bliver det 1-1. Osman Diallo, der får udlignet her for Brøndby, samtidig med at de både appellerer for, at der er begået frispark derinde til spillerne, men en situation, vi har set så mange gange før. Brøndby, der først lægger bolden til rette i sidste øjeblik, inden frisparket bliver taget. Og så hænger Ibsen, der kommer ud og får slået til bolden. Tror han rører den. Diallo, det de skælder ud over Sønderjysk er helt klart, at de mener, der er farligt spil. De mener, at lad os se en gang, at en af midterforsvarerne, tror jeg, det er. Samtidig er der altså Brøndby-fans, der er på vej ind på banen her. Det er helt fuldstændig vilde scener bagved Brøndby-målet i den anden ende, men her kan vi lige se den igen hos Montiello. Og der kommer Diallo så til, og så står der 3-0. Det har været udklassering, det her må vi sige, af Brøndby. Og her bliver det altså 3-0. FC Midtjylland-spillerne, der bare vandrer frem igen og vil have sat den her i gang, så de kan få de sidste sekunder til at gå. De har på ingen måde været deres kamp her. Men til gengæld altså Osman Diallo, der gør det til. Det er rigtig godt. Og så bliver det en hjørnesparker for Grundeli og et godt hit ind. Og tredje kamp i træk. Han kommer på måltavlen, Osman Diallo. Ja, det er vel så også lige før, at det ikke den tredje sidst fra Grundeli. Det er lige før, tror jeg i hvert fald 2 nu. Ja, X-faktoren vil også være Bo Hansen. Han vil selvfølgelig på at se ham på et tidspunkt. Brandryt. Lorentzen. Så lige omkring Diallo. Og en ny scoring af ham. Ja, de er altså med et par minutters mellemrum af Osman Diallo, der i den grad har været skarp i Brøndby-dragten. Og nu scoret for flere kampe i træk. Ja, han er altså... Det er en farlig her. Ja, det har han. Der er også mange gode ting i angrebet her. Løber godt for hinanden. Lorentzen og Barnerødt. Man kan sige, at der er egentlig ufattelig mange forsvarsspillere, hvis vi lige hurtigt kigger rundt. 5-6 hvide trøjer rundt om Osman Diallo, men afleveringen sidder lige i panden på ham, og han gør det færdigt. Ja, det er ovenikøbet indlægger. Der er frit valg på alle hylder for de offensive kræfter på begge hold. Ja, en god bold i dybden. Osman Diallo, ikke offside. Og så skal den være der, så får de med 4-3 Brøndby. Og igen var der altså alt for meget plads nede i forsvaret. Slet ingen pres på boldføreren. Og Sten sikkert udnyttet der af Osman Diallo. Hans 4. sæsonscoring. Det er 4. kamp i træk. Han scorer for Brøndby. Og så er der igen Leben dernede på Faxe-tribunen. Ja, så kom planen op igen. Men fuldstændig rigtigt. Michael Grundeli her. Ingen der pres på boldholder, som du siger. Og så får Osman Diallo lov til at løbe ryggen af Nabil Aslam. Og det straffer han altså ubundhørligt. 7. mål i kampen. 4-3. Og vi er slet ikke færdige nu. Ja, vi er kun halvvejs igennem anden halvleg. Det bliver meget mere det her. Det er rent damehåndbold nu. Nej, det bliver Grundeli og Christiansen af Grundeli, der kommer til lægget omkring Diallo, og så gør han det igen. Matchvinderen fra seneste ligamøde her. Og der får de altså også spillet rundt om Djemba derinde, og det jo står pludselig huller i OB-defensiven. Og så bliver han altså assist med endnu en gang Grundeli. Ja, og i de her kampe, der er det små ting, der kommer til at afgøre det, og man kan sige, den bolderobring, han egentlig har, Djemba, hvor han faktisk kommer først på den. Bolden bliver spillet ind mod Grundeli, der får han altså for langt et træk. Skal egentlig have fat i bolden. Her har han lige mistet den, og så bliver både Absalonsen og Christiansen taget ud af position. Holland får ikke lagt pres på Grundeli, og så kommer Diallo i et godt løb. Men det er altså bolderobringen af Djemba i første omgang. Jeg synes ikke, han har kontrol nok over. Der er ingen grund til, at han skal give den væk, og det kommer simpelthen til at skolde defensivt til Esbjerg. Deli har taget den, og der er direkte mål. Jeg tror ikke, der er nogen andre, der rører den, eller er det Diallo? Han trækker de højere magter, men... Nej, jeg tror, han rører den. Tror du det? Ja, men lad os se den igen. Og det her mål, det er bare så vigtigt for Brøndby. Netop som en understregning af, at de er tophold. De er helt i toppen med FCK.
forløsende mål, der kommer for sent, må man også sige, med 2 friløb og et par chancer her i slutningen af kampen. Og som selvfølgelig også kommer, fordi AGF måske ikke ligefrem har hele kavaleriet nede og forsvare her. Lad os se en gang. Frispark altså. Daly. Og jeg tror, han er god nok. Han får lige snit den med hovedet her. Kommer til at løbe på indersiden af bakken og dirigerer den ind. Godt sparket. God højde på. Lige til at løbe ind i. Og selvfølgelig, det kan være mand for Brøndby i sæsonens første kamp mod Aalborg Genterne, der scorede han jo begge Brøndby-målene. Og her er der den anden vej. Og det er Jallo, der følger trop, efter Thomas Rasmussen har udnyttet. Jeg tror, det er Bølund, der bøffer der. Der var gavebod for lidt siden nede i Brøndby. Forsvaret, nu er der det i den aalborgensiske ende. Og det bliver i den grad straffet her. Ja, det er selvfølgelig, han vil lægge den tilbage til Karim Zaza ind i opstår ud af ingenting. Selvom det er der ikke så meget, der gør, men en lang bold, som han egentlig kan vælge at gøre flere ting ved. Han kan faktisk godt tage den ned, men vælger vil hætte den tilbage, og det bliver en rigtig, rigtig skidt løsning. Lad os prøve at se den her, ikke? Den lange skifte her fra Gifterson, og så Bølund, han vil hætte den hjem. Han kan egentlig bare løbe videre med den. Zaza redder i første omgang for Thomas Rasmussen. Det der får slet ingen fart i, og det er faktisk godt læst her. Ja, det er det, fordi man kan næsten se det på ansigtsudtrykket på Thomas Rasmussen her. Han tager chancen. Han er tidligere offensivspiller, Thomas Rasmussen her, så han ved godt, hvad der vil ske i den her situation. Og så har han derinde Jallow fortjent, at det er ham, der skal score for Brøndby, hvis der er nogen, der skal. Det kan godt blive farligt, tror jeg. Jallow kæmper om bolden med Beecham. Får fat i den her. Det er rigtig godt lavet spidsvinkel. Han er nødt til at aflevere bagud 2-0. Jan Christiansen, der ikke har haft nogen stor aften, punkterer definitivt kampen her. Og Jallow endnu en gang i en hovedrolle. Bedste mand hos Brøndby. Der er ikke et sekund i tvivl om. Beecham, der må vi nok sige, at han ikke gør sit arbejde godt nok. Nej, og jeg vil stadigvæk sige igen, den her bane, vi har set den. Ikke et ondt ord om banen, for det er bestemt ikke det, vi skal til at tale om. Men i og med, den er så fugtet, som den er, det her opspring, bolden får, den får lidt ekstra fart, og det snyder altså forsvarsspillerne. Vi så i første halvleg Jakob Bertelsen, og nu Beecham her, hvor jeg synes måske nok, den lange bold her, den skal han håndtere bedre, men den får ekstra meget fart. Han når ikke helt ned og kan clear den. Jallow kommer imellem bolden og modstanderen og bevarer overblikket. Jan Christiansen, som vi sagde det sidste kvarter, har ikke været ret godt for ham. Ja, så gør han det, som selvfølgelig ændrer syn på de ting. Scorer et mål, og i hvert fald meget tæt på at afgøre det her til Brøndbys fordel. Men Jallow, jeg giver dig ret. Og det gør han. Osman Jallow. Så har vi 2 dobbelte målscorer den eftermiddag på Brøndby Stadion. Både Farnerød og Jallow. Og 5-1 altså til Brøndby. Ja, det pynter alle sammen. Så det er han selvfølgelig ikke enig i, Carsten Bro. Med straffesparket, dømt eller ej, sikkert sparket ind af Jallow, der nu er klubtopscorer. Og det her, det er... Ja, det er selvfølgelig noget, de kan bruge på lidt ud af kampen, og så sætter de så tempoet der med en god aflevering i dybden forbi Jallow til Jan Christiansen. Godt lavet af Jallow, hvis det var meningen, det der. Ja, men jeg tror, det er helt bevidst, at han fornemmer, at han ligger i ryggen på ham. Og så kommer Holland til at få snittet. Man kan se på de 2 omgange, og der Osman Jallow til 1-0 til Brøndby efter en god OB-periode. Så har vi altså, du ser det midt på lejlighed der, og det er Slebrygge, der er rampuk i første omgang. Ja, jeg er ikke i tvivl om, det er indstuderet. God detalje her. Endnu et hjørnespark. Begge hold kan det her med at gennemføre svære detaljer, når de har døde bolde. Dejlig bold, der kommer ikke for hård i det midterste område, det forreste område, og så kommer von Slebrygge ind. Den skal jo stusses videre, den skal lige snittes videre. Det bliver sådan
Plads. Der ligger Peter Madsen, og en lille hovedstød af ham. Og så bliver der fuldt op af Osman Diallo, og selvfølgelig er det ham, der har Tæt på ham, og ja, du siger kamp om bold. Men det her, det er et godt indlæg. Passer perfekt til Peter Madsen. Ja, lidt en logisk konsekvens af åbningen og de første minutter. Forsvaret, der har det meste af kampen været ret sikkert. Grundeli. Men Frederiksen, så er det med at få bolden ind i boksen. Det kommer der. Diallo! Ja. Flot. Udfører det her saksespark. Og Gambianer. Ja, der er nok af gule trøjer derinde. Og den vigtigste gule trøje der, tror jeg. Ja, de vil så gerne ramme en stribe trøjer, så de går lidt fast i den. Det formår de ikke, Esbjerg. Og der kommer Diallo! Og der kommer altså også Lars Vinde. Ja, de opfarer altså hele butikken. Det gælder begge mandskaber. Tak skal du have. Stefan Andersen er på vej frem på absolut sidste mulighed her i hjørnesparket, men det bliver ikke taget lige nu, for der ligger altså lige en målmand, som har fået et gevaldigt skrum. Og det handler ikke om at skal trække tid, men han kommer altså ud helt åben her, Lars Vinde. Men jeg tror, vi får at se igen en fantastisk medtagning, han tager. Diallo, den der er helt nede på nakken og ligger faktisk. Prøv at se, Lars Vinde nu kommer ud helt åben her. Satser hele butikken. Drejer faktisk rundt i knæ og ankel. Ja, han kommer i en skidt position med sit ben der, Lars Vinde. Prøv at se. Ja, det gør han faktisk. Kommer til at vride rundt her og satser alt, hvad han kan. Med højre knæ. Højre ben. Og de har brugt udskiftninger, ikke? Så taler vi altså om en... Ja, de har vel en tilbage. Ja, i en periode i hvert fald i anden halvleg. Ja, til 15 minutter. Ja, det har det været. Omkring scoringen og lige efter skund. Så kommer han så på bolden, Diallo! Og han skal ikke på bolden mere end en enkelt gang. Her gør det til 4-1 for Brøndby. Kæmpe brøler af Anders Egholm. Og sæsonscoring nummer 8 fra Diallo. Ja, jeg vil ikke bare blive enige om, de har ikke været særlig konsekvente i forsvar. Starter allerede efter et minuts penge, hvor de giver en scoring væk. Og den her kan vi vel også uden at de er alt for hårde, sige, at Anders Egholm vil være ked af at se igen. Den her, der er jo fred og ingen fare. Men selvfølgelig også kredit til Diallo, der egentlig løber på en lidt umulig bold. Og så skal vi sige, så sparker han altså i kassen. Da jeg før set angriber og brænde, selvom du er 1 mod 1 med den her. Prøv at se den der. Sparker den højt. Fremragende scoring, men Egholm, den vil han gerne have undgået i den her. Ja, jeg synes faktisk, de har været konsekvente. Det er bare konsekvent ring. Ja, de har i hvert fald... De har ikke levet op til det niveau, der skal til.